I morgen er det Sankt Hans aften. Nationen samler sig om bål, salmer og sommerhygge. Eller gør den. For efter uge efter uge med tørt vejr, så er der ganske enkelt forbud mod afbrænding i en række kommuner. I 48 kommuner landet over er der helt eller delvist afbrændingsforbud. Det er de kommuner, som vi her på kortet har markeret med rødt. Og det gælder altså især i Østjylland, store dele af Fyn, Lolland og Falster, samt i hovedstadskommunerne og i Nordsjælland. Men de her forbud, de bliver jo altså løbende og hele tiden justeret. Og i Engen ved Odense, der er min kollega Anders Lifland. Og Anders, hvad er den helt aktuelle status her til aften? Det sidste det er, at der kommer ikke til at ske ret meget mere nu. Eksperterne siger, at selvom det regner fra nu og så til i morgen, så kan det simpelthen ikke nå at blive vådt nok til, at vi ikke kan risikere, at sådan en brand breder sig. Vi står her i Odense, og lige her der plejer der faktisk at være et af landets største Sankt Hans-bål. Nu er der ingenting, og hvis vi kigger ned, så kan vi godt sige, hvorfor. Der er altså simpelthen så tørt, at det støver, når man går rundt der. Men hvis vi tager til nogle af nabokommunerne, Kenny Christen, så er der jo mulighed for at brænde af. Hvad er det, der gør forskellen? Hvorfor må man ikke her i Odense, men for eksempel godt i Nyborg? Det er fordi i Odense, der ligger man højere på tørkeindekset, end man gør i Nyborg, eller Forborg, eller Ærø. Dog vil det, skal jeg sige, at hvis, når man nu tænder op i de her kommuner, så skal man stadig være meget, meget opmærksom på at det stadigvæk er tørt, og man ligger også i den høje ende af spektret, man ligger lige under, hvor forbuddet faktisk indtræder igen. Så med største forsigtighed kan man tænde et Sankt Hans-bål. Lige her, der bliver der faktisk et lille bitte bål. Lige derovre, der er der et bålsted, hvor der er lagt plader ud og så videre, hvor børnene kan lave snobrød. Hvis man nu selv kunne tænke sig et lille Sankt Hans-bål i morgen, er der så noget, man kan? Må man noget? Nej, men der er nogle meget få undtagelser, men som udgangspunkt må man ikke tænde op i et Sankt Hans-bål. Så hvis man vil have bål og Sankt Hans-røg, jamen så skal man tage til en af de kommuner, hvor man må, og hvor der eventuelt er nogle officielle bål, som der bliver tændt op. Her må man ikke, og der kommer et lille snobrødsbrød rigtigt, men der er en lille smule gløder, ikke meget mere end det. Så det er grænsen for det? Det er absolut grænsen. Hvis man nu alligevel synes, at man skal til Sankt Hans, for eksempel her i Odense, så har de altså fundet på et alternativ, fordi dernede, der sætter man simpelthen en storskærm op, landets største mobilskærm, og på den, der viser man altså billeder af ild. Og det er selvfølgelig svært at brænde en heks af på sådan et digitalt Sankt Hans-bål, så der har de fået den idé, at man tager en mavedanser og sætter op på en lift, og så bliver mavedanseren hejst op over storskærmen med den digitale ild, og det bliver altså det tætteste, vi kommer på at brænde en heks af her i Odense. Ja, skærm og mave danser ild. På vores hjemmeside